Halløjse YouTube, og velkommen til The Danish Boomers, min kanal. Ja. Goddag. Velkommen til. Jeg har en ting til at stå herovre på bordet ved siden af mig, bagved mig. Lige derovre. Den her plan om, den skal installeres derude. For jeg har et problem. Hvad er det problem? Jo, det vil jeg gerne vise dig. Det er sjovt nok, du spørger. Den vil jeg gerne skifte ud, for den bliver nu til. Det er sådan lidt træt, hvis min vandhane når lige bliver det. Det bruger jeg mig ikke om. Det skal den lade være med. Det er, for, det er den aldeles ikke fået besked på. Slut. Så det der vil jeg gå i gang med og give mig et kast med at få skiftet ud. For jeg har gjort det en gang før. Så jeg må vel kunne finde ud af det. Og det bliver med den der herinde. Der blev både lige reklame for stedet, hvor jeg købte den, og reklame for den der. Men nu er der altså ikke nogen, der ligesom sponsorerer mig, eller sponsorerer det her. Det er overhovedet ikke reklameret, eller reklamationistisk, eller noget med noget på. Det er bare mig. Mig, kun mig, og så mig selv. Og noget mere mig. Nå, men lad os kigge, hvad der er i sådan en pakke, der det ved jeg faktisk ikke engang selv. Jo, der er en vandhane. Og så tror jeg nok også, der skulle være vandslanger. Noget. Nå. Og den bliver bare ved med at være dum. Ja, det gør da sådan, at man er nødt til at ødelægge den. Det var da altid noget. Så kan man ikke returnere den. Super godt. Tak for det. Ah, der var det jo, dem små banditters. Hvordan jeg hørte? Jeg begyndte faktisk lige pludselig at blive lidt nervøs. Der ved, hvor de blev af. Det monteres heroppe i. Sådan cirka. Au, for siven, der kan jeg lige må selv albuestøde. Det var da noget fjolle nødbrin. Ja, det siger du ikke. Jo, det gjorde jeg faktisk. Den skal da bare gå ned og tykke i den der. Nej, det skal den så ikke. Og så på vej til at lave albuestød igen. Super godt. Brian, du er genial. Nej, det er han så tydeligvis ikke. Han skulle have gjort sådan her fra starten af. Det hjælper så heller ingenting. Den er da så useriøst træls, den her. Der kom den. Lige hvis på, I ikke får en på sinkadusen. Godt. Det var Jan ud af to. Ja, jeg ved det godt. Men det gør ikke noget, når den anden går direkte ind i tykker. Og det er faktisk okay. Så kan man godt lige leve med. Så er spørgsmålet, om man burde vente med at montere dem her, til man har monteret det her. Det kan jo skise med egentlig godt være. Men nu har jeg i hvert fald vist jer, hvordan man monterer dem. Ja? Og hvordan man ikke monterer dem. Men alt er bare lidt træls at arbejde med, når man ligger med det opad. Så man kommer til herude på badeværet. Der fik I en på lampen. Jeg vil lige være med pjat der, Brian. Og det gør du bare lige med det ones. Med det ones, der giver det der. Fan. Jeg tænker, vi går ud og sikrer os, at den her den er monteret. Hvor skal den sidde med dem der på? Jeg mener, de her de skal pilles af, før du putter den der plade på. Det er lidt imponerende, at man på et tidspunkt overvejer at tage sig en uddannelse som VVS. Eller ikke overvejer, jeg var i gang. Jeg tog grundforløbet. Grundforløbet som VVS'er. Der var en ny karakterskala lige kommet ind i billedet. Brian vidste så ikke, hvad han havde fået. Eller forstod sig ikke på, hvad han har fået. Men jeg gik vist nok ind med et 7-tal. Og det svarer til et 9-tal på den gamle skala, siger de. Men det kan lige sagtens bilde mig ind. Jeg kom fra 13-skalaen, dengang den eksisterer. Til jer, der ikke kender til sådan noget. Så er den på. Jeg har fået pladen her af, og pladen her den skal ned under håndvasken. Sættes op på her. På med de her møgetrigger-bolde. Og så de to her. Gadosh, gadosh. Sådan der dernede. Så er det ud, og så monterer den her, og så er der en ny vandhane, som forhåbentlig ikke er lige så utæt, som den der er derude. Woop! Jubber! Godt! Jeg stiger steg. Udover dørtasten. For at sige, hvad måde han træt. Kom alt for sent i seng i går, og står alt for tidligt op i dag. For at være sikker på, at jeg kunne komme i seng til tiden i aften. Så er det godt, man har en fantastisk nabo. Høj! Haps, nøgler. Jeg tror vist nok, vi skal bruge en stjerneskruetrækker. Et stort skruedrive. Let's see what we can find in the workshop. Jeg skal bruge en stjerneskruetrækker. Lad os se, hvad vi kan finde over værkstedet. Det var det, han lige sagde. Så jeg der gerne vil lære engelsk. Jeg skulle prøve at se, om jeg havde en tynd skruetrækker herovre. Til at rotere noget med, som jeg har til at være inde i undervasken anden. Det er en fil. Nej, ikke en computerfil. Jeg forsøger at kopiere din fil. Jamen, det kan du ikke. Hey, så er der lys på ansigtet. Kløvning. Jo, det er nej. Og så tror jeg, vi skal bruge den der. Sådan en der. Det er en vindbar. Den er altså altid god. Om det er tilstrækkeligt nok. Kæft, det er godt nok længe siden, jeg vlogget, kan jeg mærke. Fordi min arm, den er godt nok blevet. Og i går, der stod med kameraet herinde på vilden på Mausi. Skruetrækker, den der. Og hans værktøjssæt. Lad os prøve at se, hvor langt vi kan komme med det. Shhh, larmende vaskemaskine. Det larmer helt vildt. Tilbage på bagværelset. Med værktøj. Vi tager dem her. Og skruer A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, U, Q, R, S, A, R, T, R, V, X, Y,
Den skal vi ikke pille af, den skal vi dele med flyet, men blive senere. For jeg tror, den, der gør, at der er utæt nu her. Det er crazy. Crazy like a fool. About that is cool. Vi tænker ikke over det, men jeg synes, der er nogle ting her i verden, der er lidt fascinerende. At vi som mennesker har været i stand til at opfinde eller funde på. Det synes jeg. Jamen jo, jeg husker ikke efterløb den der, men det er meget sejt. Nå, jeg slår mig slå. Jeg har slukket vandet nede under. Herinde der er to haner, du lige slukker for. Da jeg ikke har håndpladsen dernede, hvilket jeg godt ved på forhånd, så har jeg nemlig muligheden for at bruge den her. Der er nogen, der bare lige en gang med mig helt vildt glade for at tænke sig om. Det kan jeg godt lide. Jeg kommer ind under skabet! Så skal vi se, om vi kan finde noget herovre. Der er faktisk kun én af dem her på den her, der er lidt vildt. Vi starter med at løse en håndvask. Vi skal nok ikke starte sådan, tænker jeg. Man skal nok altid starte på en anden måde, tænker jeg, fornemmer jeg, mener jeg, synes jeg føler, at det kunne være smart. Og måske skulle man have valgt... så kan vi den lige ned. Måske skulle man have valgt at gøre sådan her. Så er man sikker på, at der ikke kommer der vand baglæns i ansigtet på en. Og så er der ikke tryk på slangerne. Sådan der. Jeg har så bare glemt en enkelt ting over for værkstedet i dag. Jeg tror, den her er en polygriptang. En pool and the grip. En pool and the grip. Det vil sige, at vi skal have dem der. Jeg går lige over hen og polygriptang. Hvem er jeg med? Dig. Jamen ved du hvad, det får du da bare lov til. Skal jeg vise dig vej. Til en frikadel, dig. Så går vi lige i værkstedet igen. Det har vi jo prøvet, du og jeg. Hvor bliver min anden liplap af? Hvor er min liplap hen? Altså uden min liplap, så kommer jeg ikke i værkstedet. Park den der corner. Er det? Swish. Og så er den på. Lad os komme afsted. 25 minutter. Så er vaskemaskinen nok færdig med alarm. Ej, jeg var da ubehageligt varmt. Helt ubehageligt. Godt, lad os se. Hvad siger vi så? Så siger vi... En pullegriptang og... En svedisk nøgel. En svensk nøgel. Tak for den snor. Endnu en gang er du reminded. Du hænger fast. Du hænger fast. Du hænger fast. Din gæve gammel gut. Og vi lukker lige til larmemaskinen. Godt, drenge og piger. Vi er tilbage. Vi er røget under bord igen. Vi er simpelthen så fulde. Vi er så beruset, at vi er gået under bord. Og det er ikke bare virksomhedsbord. Det er køkkenbord. Nej, køkkenvaskbord. Kan vi få plads til dig, Anne? Der er jo kamera derovre. Ej, men ja. Jamen, så giv dig slip, lille ven. Der er den var der ikke lukket for. Hvorfor var der ikke det? Hvordan den kan den varme vand, ven? Den er altså ikke. Den er altså ikke slukket for, den der mester. Hvor fanden? Jeg skulle lige tænke dig, hvordan skal den så sidde? Den der, hvor den er slukket. Så må det være. Altså, jeg mener, der skulle være gennemløb nu. Det der, det burde være gennemløb. Så enten sådan bare ikke været trukket langt nok ned, eller også... Lad os prøve at se. Der kommer kun vand ud. Mens det ikke syre eller lava. Dihi! Jamen, så stop dig dig selv. Hvor utæt skal du have lov at være? Altså, nu begynder jeg at blive lidt bekymret, faktisk. Det er godt, vi har et omklæde med en. For det her, det kan jo skade et hvilket som helst møbel. Godt. Så bringer jeg nok ret i det, han siger med sit fremløb. Så prøver vi så om lige at twiske det. Og det gør vi så sådan der. Akka. Det kan være det, fordi den ikke har været straight up oven. Men jeg vil våge påstå den påstand med post på. Det der sted, så burde den jo ikke sprøjte sådan, som den gjorde før. Den var da lefty loose. Jamen prøv at se det der. Det giver da ingen mening. Jamen for godt. Så må vi tage fat i den der. Så må vi finde ud af, at man holder op med at blæse sådan. Så meget vand skal der ikke komme ud af sådan en der. Det holder jeg altså på. Det... Hvor er du henne? Kan den der så være gået i stykker eller hvad? Jeg tror ikke, at min håndklæde kan tage ret meget mere vand. Jeg troede, at det skulle blive en nem video, men det blev det så ikke alligevel. Hvorfor vælter det ud med vand her? Det forstår jeg simpelthen ikke. For det burde det bare ikke. Det er en hane, og du lukker og tænder og slukker den her. Og når den vender på en måde, så er der gennemløb, og når du vender den på en anden måde, så er der ikke gennemløb. Så jeg tror, at den her hane her, den er muligvis i stykker. Nå, jeg er nødt til at søge professionel hjælp til den her. Og hvad er det, og hvor kom du fra? Det, der så undrer mig lidt, det er, vandhanen den her lukker ikke vand ud. Nu er situationen det, at Brian han blev lidt sur og gal og tvær og alt muligt. Det, jeg vil sige her, det er sådan set bare, at jeg skulle lige på afstand af mig selv. For jeg blev da lidt smågal. Og tingene lige ikke fungerede, som de skulle. Og man bare kunne gøre, som man skulle, for det skulle have været et nemt fix. Nu vil jeg hen for at tjekke igen, om vandet det så fiser ud af den. Og jeg vil personligt mene,
Men lad os da kigge herover. Man skulle gerne kunne trække den her hætte af, det kan man også. Når den står opret, så er der lukket. Det kigger jeg på den ene hane, som I også kan se nu her. Nå, det er den. Okay, nu ved jeg så, hvor den split den kommer fra. Jeg tror sgu noget med vandhanen at gøre, men det er faktisk mit værktøj. I fik lige en ny vinkelskift herinde under. Så i princippet, så skulle den jo gerne stå sådan her, som den gør nu. Og så bare lige pege sådan der. Så peger den lige op. Så skulle jeg gerne kunne tage, den her af, uden vi har vand ud over det hele. Plus, Brian så også har været ude og lukke for hovedhanen nu. Så nu skulle der helst kun komme drøb, og så er det det. Fordi så har vi nemlig tømt vandet. Stop så. Hvor er den der kasse henne? Den kunne du godt have taget med ind første gang, Brian. Din bøgerøv er de bøgerøv. Så. Og så resten af fingrene. Jo, godt. Super. Så er der væk med det skidt der. Det var Jan. Så lykkedes det os alle sammen alligevel. Brian han skulle bare lov at tænke lidt over tingene. Og lige revurdere situationen. Og hvorfor var han reagerede, som han gjorde. Og bla bla bla. Godt. Det er egentlig ikke dem, vi skal have på nu. Dem, vi skal have på nu, det er... Det er derfor, de pinde her, de er så lange. Det er fordi, det er designet til et armatur eller ude på badeværelse. Ikke til badeværelse. Fordi jeg kunne næsten forestille mig, at badeværelse vil ikke have så langt ned under. Det er jo som regel en køkkenvask. Der er en bordplads tykkelse. Men man kunne jo selvfølgelig gå hen og så vælge at skære af på den. Men den skulle jo gerne sidde sådan der. Og så slutte tæt med ved hjælp af den der. Og så skal vi bare være sikker på, at den her den peger derhen, og den skal gerne, så gerne skulle pege hen. Det ved jeg ikke. Det er nok godt. Den her den kommer til at se der. Og den skal have gummimanchetten af. Skal have de her to bowls med i en. Bowls. Så. Og det er sådan noget pølse, fordi jeg kan i princippet ikke nå med det der fine stykke værktøj. Jeg låner af naboen. Det er jo lidt kære, for det er altså en fin stykke værktøj. Man bliver sådan lidt misundelig på ham. Vi skal vente der på først. Så det skete bare af det der. Jo, det gjorde det faktisk. Og det er totalt spændende, Brian spændende lige med at drippe fingeren. Jeg står ikke, hvordan jeg kan blive med at komme vandet der. Hovedhagen er altså lukket. Jeg synes, det er mærkeligt, det der. Ikke godt, det er ikke godt at få ordentligt, mand. Og lad være med det pjat, dog. Så tager vi lige og kører den her ind på plads, dog. Sådan, så vi ved, hvordan skal se. Hvordan skal vi gerne se, pej? Sådan der. Så er problemet bare det, at det her fineste værktøjssæt her, det troede jeg faktisk, det virkede. Men det gør det ikke. Sådan husker jeg det ellers. Men det er nok også fordi, man vælger at så skære af, og det gør Brian ikke. Brian vælger ikke at skære af. Det kan man godt. Man kan godt lige gå ud og tage en vinkelsliber. Men så er du ikke sikker på, at dit gevind rammer rigtigt og sådan noget. Så det bliver lige noget med, at jeg ligger herinde og hygger mig lidt i et stykke 10 og forsøger at få spændt de her bolde fast. Totalt fint! Den er ikke god. Jeg går lige ud og finder et andet stykke værktøj ud i værkstedet. Så er vi færdige med det også. Vi kører nu under håndvasken igen. Skal bare fatte den bitten der, og bitten bitten der. Det kunne man selvfølgelig have gjort. Jeg tror, det er, vi stopper. Sådan her. Nå, må lige se, om den synes selv, den ser fint. Ved ikke. Lad os bare sige, den ser dig i hvert fald. Så nu gik du så med det her stykke værktøj, men den her kan godt bide over den alligevel. Den er bare ikke lige den største. Nej, den er også god nok. Den er nok så sikkert meget passende. Det er nok nu bare noget med dem der nede. Vi kan lige ud hente den anden. Men du var på vej til at tage den med mig i værkstedet. Er det byryv? Ja, det er også rigtigt. Er det byryv? Tilbage til scenen. Så opfører vi os ordentligt til at tage ben igen. Godt, vi skal montere de her to slanger. Og det viste jeg i starten, hvordan Gjebbels lige måske skulle gøre det. Sikkert en meget træls lyd, den gardosh lige ind i væggen der, man. Sundaliva. Yeah. Sådan. Så strømmer man helst ikke lige hjælp på slangen. Ja. Det kan man gerne blive rørstygtigt sat på det. Det kunne nok have været en rigtig god idé at tage dem en af gangen. Så er der jo egentlig aldrig skruet sammen. Nogle ting må du faktisk heller ikke knokkelspænde, når det kommer til vand, for så ødelægger du pakningen. Så nogle de skal sådan bare lige have en lille efterspænding. Hvor mere skal det egentlig ikke til? Så kan vi nu tage og køre den der over. Så drejer den sådan her. Og så tager vi den her over herovre. Og så kører vi. Så har vi en varm hane, og vi har en kold hane. Og de skal derpå. Og de må helst ikke slå knude og bukke og bøj og sådan noget. Men altså, det de gør her, det er egentlig okay. Jeg tror også nok faktisk, man kan finde det her. Og lave en lille twist. Sløjf. For de ser mere spændt ud, end hvis den ikke lignede sløjf. Men det er i hvert fald der, den ser nu. Sådan den ser. Og laver så med sådan på. Hey, I gamle dage, der lavede man det her i kårrør. Det er jeg glad for, at jeg ikke gør. At vi har den her fleksibilitet, det er der så meget skægger. Brian, kører du den forkerte vej?
Ja, mulighed for at lægge i hvert fald. Det gjorde du. En bandit. Så fat i water. Og så spænd æbler. Etter spændingsstart. Der tror jeg vil stoppe med at spænde. Og så tænker jeg der. Og så er situationen så bare den, Brian han er mutters alene her i huset. Så han har ingen mulighed for lige at have en til at stå ude i vandet, ude i hovedledningen, der ikke kan stoppe den herinde. Så nu kan vandet højst sandsynligt enten pisse ud, eller ikke pisse ud. Så det er til at vide, hvad det bliver til. Men det er sikkert spændende. Men det var faktisk lidt set bare det, der skal til. Nu skal vi bare åbne de her to haner her. Og så skal vi se, om skidtet er tæt. Hvis det er det, så kan vi jo lade det stå og rende. Uden problemer. Without issue. Skal vi lige se. Den ene hest her, den er nemlig ødelagt. Den kan kun komme på. Sådan der. De er simpelthen begge to flækket. Super fint. Men den her hane, den er nødt til at stå på en bestemt måde, for at du kan få hætten på. Jeg kan så også mærke, at der er væsentligt mere modstand, den der, end der er i den hånd. Han har ingen modstand. Han kører bare rundt, så det er lige det var skiskab. Så det er faktisk ikke så godt. Men i princippet, så skulle den et eller andet sted stå sådan noget, så er der gennemløb. Og så er spørgsmålet så bare om, og det her det får bare, at det hele ser ud som en helhed. Og så bliver vi ved sådan nok forvirret, når han kommer ind og kigger på det. Fordi de står forkert. Lige nu, der viser den, der er gennemløb. Så gør den sådan her, så viser den, der er gennemløb. Og hvor den er, den var der. Og den nok kan få hætten på. Opret. Yes. Åben. Yes. Sæt hætten på. Yes. Men så går der på. Der er ikke nok noget med. Et eller andet side. Godt, jeg går ud og åbner vandet, så ser jeg, hvad der sker. Der er ikke andet for. Say what? Sådan, mine damer her. Sådan gør man det. Åbenbart. Springer man bare gerne at falde lidt til ro en gang med. Så var tingene meget nemmere. Så er jeg klar til at sige, den har sagt tak for i dag, den bitte her nede på hjørnet. Jeg ved ikke, hvordan den er, men vi ses. Tak fordi du kiggede forbi. See you, take care, cheers, adios amigos, bye bye. Jeg er da glad for, at jeg ikke gik hen og blev VVS, inden jeg startede op på projektet. Så er der blevet en tos i hovedbassen. Vi tager lige og retter vinklen op, for det bliver der nok G-værk med pegen så meget nede, når vi sådan, måske lige skulle se herover og se dumsmart ud med den her. Ja, Fyn sidder stadigvæk lidt i kroppen fra i går. Tydeligvis. Men jeg gad da ikke lige at stå krummebukket ned over jer, bare for at vise det her. Det er simpelthen så fjollet, som noget kan være. Så vil vi se, hvad jeg bekymrer for jeres kære studievær, skulle jeg sige. Ej, under kanalen, han lever stadigvæk. Okay, så bare roligt, folkens. Kom. Jeg tror, hvis det skulle være rigeligt med synkroniseringen der til dig for resten af ugen, så... Slip den kamera, mand! Eller... Slip det kamera. Bare. Ikke mand, fordi det er mig. Jeg er manden her i huset. What? Jeg er manden her i huset. Luk døren ud til vaskemaskinen og larmer. For den larmer helt vildt træls, den der. Washing machine. The washing machine is totally making noises. And they are quite annoying when you're trying to make a recording. Fyf. Hånd i jævla, der er varmt herude. Det betyder, det må vi ikke sige på min kanal. Er blevet udblæst. Skal vi lege dåseput? Nu går vi lige ud af den her igen. Automohus. Nej, det er værksted. Det er også rigtigt. Han bliver nu vist der. Tak. Den ot min sko.
Det går rigtig G, det der lyd. Lyden den kører, mens jeg står ude på badeværelset. Den er bare G, den er G det hele. Og der ligger lige nøglerne på plads også. Det tænker jeg, det vil nok være godt, at vi lægger nøgler på plads, så vi kan finde dem til næste gang, vi skal bruge dem. For vi har prøvet det der med førhen, at man vælger at sige, at man ikke lige lægger tingene på plads, fordi jeg skal nok buff, så de way. Går ikke så lang tid fra herude til at komme herind og hænge. Og så får jeg sådan lidt den nede. Feber. Oplevelse. Det var så mig, der simpelthen lige tullede rundt derude og lavede mærkelige ting og sager. Skal vi have os op i en højde, så vi kan se hele pivetøjet af ham, Brian Witsen er. Så er den der. Så den der. Og det var højst sandsynligt også den sidste år. Jo, mærkeligt nok er Shimbe. Nej. Sådan. I kommer lige ind på den vinkel der. Sådan. Tænker. Det må da være godt, ikke? Eller skal vi have oppe? Ej, hvorfor gør du? Hvorfor skal du altid? Åh, kunne du lige lade være med det pjat der? Og tøvs, du er lidt træls, når du gør det. Ikke jeg, men selv kameraet faktisk. Kameraet vil ikke køre efter lige nu. Kameraet er lidt underligt. Are you kidding me? Hold da op. Den har aldrig stået sådan der før, og det gør, at der kommer utroligt meget fald. Den vej. Helt vanvittigt. Skal vi lige prøve at rette jer op, så vi ser det til matcher? Sådan cirka det omkring længere. Jeg ved ikke, om I kan se det derindefra, men det er heller i hvert fald helt vildt voldsomt. Jeg går højst sandsynligt herhen, og så har jeg hovedet rum nok, ikke? Jo. Hey, take me face, please.